Jeg synes, vi skal have lidt lege til børn, at det ikke passer, at de går rundt og leger med sådan noget udlægter og gamle ting. Så prøv lige at høre. De kan sagtens, de er så kreative, de børn. Vi skal have nogle nye stole, men de sidder på stolen og falder ned af dem, og det ender med, at en af dem hakker hul i hovedet. Vi skal have brugt nogle penge på de her stole her. Så ellers mit legetøj, synes jeg. Nej. Altså jeg synes jo virkelig dejligt at høre, at jeres fokus virkelig ligger på børnene, og I ligesom har jeres hjerte med det her. Jeg er glad for, at jeg ansætter sådan nogle dejlige mennesker som jer. Men vi bliver simpelthen nødt til at se på, hvad kommunen giver os af midler, og det kan ikke lade sig gøre, hverken at få legetøj eller stole. Men jeg synes, at vi skal måske prøve at lave en brainstorm på at være lidt kreative omkring, hvad vi så kan gøre. Det kan vi gøre. For eksempel har mig og min mand jo nedlagt landbrug, som I har været inviteret ud til flere gange. Rigtig hyggeligt, synes jeg. Der kunne vi ikke komme. Ja, nej, det er træls, rigtig dumt. Men der skal vi have fældet nogle træer. Ja. Masser af grene, og altså, hvor man måske lave nogle hytter eller nogle svær og sådan noget. Det kan de jo ikke sidde på, mand. Nej, men der er det jo, jeg tænker, ned i puderummet. Så laver vi for eksempel et halvt års tid med indisk tema. Sidder på gulvet, puder, lys, rigtig hyggeligt, røgelse og... Det vil jeg gerne være med til. Jeg synes, det er gode alternativer. Ja. Ja,